så fandt man det her sted, hvor man skal være troldmand. Ja, hvor man skal lære at blive troldmand. Ja, jeg fik jo allerede min troldmandshat. Ja, jeg gik jo lidt rundt og i skoven og mødte sådan nogen, som viste mig til den her skole. Og det er en hemmelig skole, kan man sige, hvor man ikke må fortælle noget. Jeg har så fået min egen værelse her, hvor jeg skal bo, og så lige hen i siden er jo så, hvor vi skal lære noget. Så det er jo spændende. Nej, en lille kollegium, hvor jeg skal bo. Ja, så det er spændende. Jeg skal bare lige hænge ud op på væggen. Så vil jeg finde noget mere ud af min familie. Min forældre, hvad der skete med dem, og hvorfor jeg... Ja, det vil jeg finde ud af. Det er, hvad jeg kan finde ud i nogle gamle bøger, hvor jeg kan læse lidt om det. Ja, det er mærkeligt, det er jo det der med, at jeg har gået gennem nogle træer, så ender jeg et helt andet sted på en skole, hvor jeg skal lære nogle ting. Det er noget nyt for mig, og så går jeg igennem, så er jeg tilbage. Og tiden er ikke forandret, så bestanden er, som den er, det er lidt ondt. Så har jeg oplevet nogle af skoven, hvor der er en eller anden person, der hele tiden kigger på mig, og så vender mig om, så er han væk. Så er det lidt ondt. Jeg ved ikke, hvad han vil, men det kan være en dag, jeg får det at vide. Så der må være sket nogle frygtelige ting i den skov her. Ja. Men nu vil jeg ligge til at sove her i skoven i morgen, og så